Ej, det var længere nede. Ja, ja. Men Det har også stået her. ja, det var ud for dig, på højde med dig, at den hoppede. Det. Ja, det var ikke heroppe, hvor jeg står. Jeg fisker ikke på den nu. Det gør du der. Gør du ikke det? Ah, skal den have lidt mere der. Det er over i det blanke, over foran de sten, der ligger derovre. Der er fisk. Der er fisk. Satan. Film for satan. Film. Tag dit kamera. Har du ikke det? Ellers tag mit. For helvede. Er du færdig? Kan da godt se, at det bevæger sig, der er fint. Hvad? Nej! Hvor stor var han? Var Jesper? Den holdt pænt tung ned. Der er i hvert fald ingen tvivl, og man kan også se, hvordan den kørte rundt med... Den var lige oppe i overfladen, men noget lige at se på tredje side. Nej. Hvad er det? Træk den krogen ud? Nej, den er ret ud. Er den rettet ud? Hold da op. Helt så jeg ryster. Satans! Jo, jeg havde det sgu på den her. Det er rigtigt. Ja.